Kender du vores pose på låg-ordning? Ordningen gør det let for dig at aflevere batterier og småt elektronik, så du slipper for at køre på genbrugsstationen. Alt du skal gøre er at putte dine batterier og småt elektronik i en gennemsigtig plastikpose på maks 4 liter, så tager skraldemanden den med næste gang han tømmer skraldespanden.